Vi skal køre squatball rally i min drømmebil, som er Lamborghini Aventador. Vi skal til Sjælland. Den skal folieres om. Så fik vi hentet Sian. Aventador, den skal folieres. Det bliver crazy. Hjemmebiograf. Jeg står og kigger på en bil, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle komme til at se. Lamborghini Countach. Så. Yo guys, og velkommen til endnu et afsnit her på BF Lifestyle. Det er skønt vejr i dag, og Aventadoren, den holder ude. Det gør den, fordi at vi altså skal en tur til Sjælland. Vi skal nemlig snart køre squatball rally i Aventadoren. Og sidste år, der kan jeg huske, at jeg sagde til squatball rally, at min store drøm, mit mål, det var at køre squatball rally i en Aventador. Det jeg så ikke lige havde regnet med, det var, at det allerede var i år. Altså året efter, jeg sagde det. 12 måneder efter, så går den her drøm altså i opfyldelse. Hvor vi skal køre i Europa. Vi skal køre squatball rally i min drømmebil, som er Lamborghini Aventador. Jeg har ikke tur at håbe på det her sidste år, da jeg sagde det her. Men hold nu fast, hvor kan man... Hvor beviser det her, at hvis du jagter dine drømme, og hvis du tror på det, så kommer de her ting her altså til at ske. Og jeg er så beæret over, at vi i år altså skal køre squatball rally i min Lamborghini Aventador. Det er en kæmpe drøm, der gør i opfyldelse. Så jeg er så mega, mega spændt på den tur her. Vi skal til Sjælland, fordi at vi skal over til et møde med squatball rally. Vi skal over møde de andre deltagere. Vi skal over høre om, hvad turen i år den bringer. Ligesom egentlig var sidste år, jeg ved ikke, om I kan huske det, OG'sne her på kanalen. I ved, eller I har i hvert fald set videoen, hvor at vi var på Sjælland sidste år også. Og få lidt at vide omkring turen til squatball. Så det er egentlig det, vi skal i dag. En anden ting, som jeg altså virkelig går overvejer, det er at få folieret Lamborghinien. Og jeg er virkelig i tvivl, fordi jeg kan virkelig godt lide den her lilla folie. Jeg ved godt, kameraet det retfærdiggør altså overhovedet ikke farven. Man skal opleve den her farve in real life, fordi på kamera kan farven altså godt virke blålig, hvor at når du ser den i virkeligheden, så har den så mange nuancer, og bilen den er lilla, og det er altså en super fed lilla, som ja, har en masse nuancer. Og jeg synes det her Forge Carbon. I må undskylde, hvis jeg udtaler det forkert, fordi jeg kan se, at der er nogen, der har skrevet, at jeg har udtalt det forkert. Det er jo lige meget. I ved, hvad jeg mener, når jeg siger, at det her Forge Carbon her, det trænger altså sindssygt godt igennem til. Den her farve her også. Jeg har overvejet at få den folieret om, fordi at bilen den er jo altså købt sådan her. Og jeg kunne godt tænke mig at lave noget content, hvor at jeg laver det til min egen. Så det er ikke bare en bil, jeg bare har købt, som ser sådan her ud. Men det er rent faktisk, at jeg sætter mit eget præg på den her Lamborghini. Og derfor har jeg altså overvejet, at vi skal have den folieret. Måske inden squatball rally. Hvad skal man foliere den her i? Det er jo det store spørgsmål. Lad os gå ind til computeren, og så kan I få seret, hvad det er, jeg mener. Og hvis I synes, at vi skal have folieret Aventadoren om, så gå lige ned og smid en kommentar, fordi det har rigtig meget at sige med, hvad I også synes, vi skal gøre. Fordi at hvis I ikke synes, vi skal foliere den om, så gør vi det ikke. Men er der et flertal, der siger, at den skal folieres om, så gør vi det. Jeg har kigget ind på den her side her, på nogle designs, og nu vil jeg lige vise jer. Jeg vil lige vise jer nogle enkle designs, som jeg tænker skal være i den stil, som vi vil altså foliere den i. Det jeg tænker, det er, at vi skal have den folieret i et printet folie. Og det kunne være sådan et lignende design som det her. Hvilket jeg tror kunne se ret sindssygt ud på... Der var faktisk en Aventador herinde som model. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde den. Der er kun det her ene billede, men der er rent faktisk en Aventador i det folie her. Så det kunne altså være en mulighed. Og det, der er ret fedt ved det her, det er altså, at når du printer et folie på, så... Det ser for sindssygt ud. Prøv lige at tjekke det der. Overvej lige Aventadoren i sådan noget der. Det var en af mulighederne. Men der er en masse forskellige designs inde på den side her. Og det kunne også være noget lignende det her. Det kunne være, nu skal vi lige se her, bum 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 bum. Jeg har lige brugt dagen i dag på at sidde og kigge på mulige nye designs. Også igen, fordi jeg er virkelig i tvivl omkring det her. Fordi jeg kan virkelig godt lide Aventadoren i den folie, den har. Men til gengæld, eller på den anden side, så som jeg sagde, så er det her med, at jeg har købt bilen, som den ser ud. Og jeg synes, det kunne være fedt, at vi lavede vores eget personlige præg på den. En anden design, jeg også rigtig godt kan lide, det er det her. Og det er nok det, hvis I synes, I har set det før, så er det rent faktisk over ved Profolie, I har set det her design her. Jeg viste det faktisk i vloggen, som vi lavede derovre, hvor Audien blev folieret. Det kunne også være et muligt design. Det ser altså også ret sindssygt ud. Der kan I se en Porsche GT3 RS'er med folien på, en Jaguar F-Type herop. Ja, det kan altså et eller andet, det design her også. Og hvis vi lige bladrer længere ned, fordi der er altså et par stykker, som jeg har kigget på. Det her, det ser sgu egentlig også ret crazy ud. Dog er jeg ikke så meget til det grå foran. Det bliver måske lige lidt for
neutral til den type bil. Det skal jo virkelig være noget, der bare har sygt meget blikfang. Så vi skal over i et eller andet, hvor at... den her, den er altså også nice. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan godt lide de her designs, hvor der er noget grønt på. Det ser sindssygt... Prøv lige at tjekke det der. Hold nu fast. Det vil altså også være en... det vil også være en mulighed, det her. Shit, et design. Det kunne være crazy. Vi prøver lige at scrolle lidt længere ned. Bum, bum, bum. Der er altså en masse forskellige designs herinde, og jeg har kigget på... Jeg har virkelig kigget på en masse af dem. Igen, jeg er bare virkelig i tvivl. Skal vi? Skal vi ikke? Andet design, jeg også har kigget på, det er det her. Og ikke lige fordi, at I skal kigge på den her grønne, gullige farve, men selve stilen, hvor at det er ligesom er revet lidt af, hvis vi lige kan få fokus på det. Der kan man se, at det er ligesom om, at folien ligesom bliver revet af. Ligesom BF Lifestyle-logoet altså er på Audien. Det der, det kan altså også et eller andet. Overvej det her design her, hvor der står BF Lifestyle her, måske i rød eller grøn i stedet for. Det kunne være sindssygt. Et andet design, jeg også har kigget på, det er det her. Igen, så vi er lidt over i de mørke og de grønne farver. Jeg ved ikke hvorfor, men det her, det synes jeg altså også, det kan et eller andet. Det eneste, jeg er lidt bange for, det er, at de mørke farver måske går hen og fjerner lidt af de her former, som altså er på Aventador'en. Og det skulle vi jo helst ikke gøre. Men jeg kan godt lide det her design. En anden design, jeg kigger på, det er på den her Gallardo. Det der, det kan altså også et eller andet. Der er et eller andet vildt over det. Så det var også en mulighed. Den sidste mulighed, jeg sådan lige har fundet frem til jer i dag, eller i hvert fald lige har kigget på, det er det her. Og det her, det kan I jo se, det er et ret crazy folie. Der er ikke rigtig noget at sige til det her, udover det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Skal ikke. Skal ikke. Jeg er virkelig i tvivl. Smid en kommentar. Hvad synes I? Skal vi foliere Lamboen om med et eller andet crazy printet folie? Og så bare lave et eller andet, som bare overhovedet ikke har set herhjemme før. I hvert fald ikke på den her type bil. Prøv lige at tjekke her. Vi har altså barnesæde i Aventador'en, og det er fordi, at jeg altså ikke har nogen anden bil at køre i lige for tiden. Efter at Corvette'en den blev totalt skadet, så har jeg ikke andet at køre i. Jeg har kun Aventador'en, så jeg ligger og kører sigerne i dagpleje i Aventador'en. Og nu, der skal vi altså lige over og hente ham fra dagpleje af. Autostol i en Aventador. Ja, tak. Så fik vi hentet Sian, ikke også skat? Hej! Hvis der er noget Sian han elsker, så er det ved med at køre i Lamboen. Hver morgen jeg kører ham i dagpleje, og hver dag jeg henter ham på dagpleje. Så elsker du det, ikke? Du bliver så glad. Du bliver så glad. Jeg ved, at de mange af jer har savnet Sian på kanalen, så jeg synes simpelthen lige, at vi skulle lige have Sian med i dagens vlog. Nå, vi må hellere komme hjem, skat, ikke? Der er to typer mennesker, når man kommer i sådan en bil her. Der er dem, som giver en thumbs up, smiler og vinker. Og så er der dem, som bare ignorerer en fuldstændig. Dem, som bare... Altså, man kan bare se, de står og tænker, jeg skal ikke kigge på det, jeg skal ikke kigge på det, jeg skal ikke kigge på det. Det er simpelthen... Ja, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Det er simpelthen... det er sgu lidt komisk. Og egentlig at gå og kigge efter, når det er, man altså kommer i en Lamborghini, eller i hvert fald en Aventador, jeg ved ikke. Super Legeran var faktisk ikke nær så slem som Aventador. Man kan bare se, det er bare noget andet i den her bil her. Det er ligesom om, at der er nogen, der gerne vil anerkende bilen og siger, at vise den er fed. Og så er der andre, der bare er sådan, man skal bare overhovedet ikke give det opmærksomhed. Jeg håber, det giver mening, og det er ikke på nogen negativ eller nedladende måde det her. Jeg synes bare, det er ret sjovt, når at, nu har jeg lagt det kørt i bilen i en måneds tid, og... Man møder altså bare forskellige indtryk. Så tilbage ved profolie, fordi at Aventador'en den skal folieres, eller det vil jeg i hvert fald sige, jeg overvejer det altså virkelig stadig. Så vi er lige forbi Philip endnu en gang, og hvad synes du om Aventador'en, Philip? Jamen det er en okay vogn. Den vil du gerne foliere? Det kan vi godt finde ud af. Ja, sindssygt. En folie, som jeg har kigget lidt på, og I så det sidste gang vi var herovre, men en folie, som jeg er helt vild med. Det er altså stadig den her sindssygt grønne farve.
Prøv lige at overveje Aventa Dawn i det her. Det kunne være fuldstændig crazy. Skal vi ikke? Jeg er virkelig i tvivl. Overvej lige Aventa Dawn i den her farve her. Jeg må indrømme, jeg er virkelig i tvivl, om vi skal gøre det her. Men jeg brænder altså også på. Jeg brænder virkelig for at sætte mit eget præg på den her bil her. Jeg brænder virkelig på at kan sige, at jeg har lavet, ja, min egen stil på den her bil. Så jeg er virkelig meget i tvivl. Hvad siger I? Skal vi gøre det? Skal vi ikke gøre det? Smid en kommentar. Og så er vi altså kommet frem til Squad Ball, hvor at det her møde her, det altså skal afholdes, og der er allerede kommet en del fede biler. Jeg vil prøve at filme så meget hårdefra, som jeg lige kan, men I kender rutinen. Jeg vil ikke proppe et kamera op i folks hoveder, som jeg ikke kender, så igen, jeg prøver at være respektfuld herovre, men stadig få filmet noget til jer. Så er der altså et rigtig, rigtig fedt lineup. Så Squad Ball 2023, det bliver crazy. Og det her, det er jo altså kun et lille udpluk af de biler, som rent faktisk kommer til Squad Ball. Lamborghini Gallardo'en her, den har vi altså set før. Jeg ved, at den har stået op ved Tistrup Autoservice, så den har vi i hvert fald set her på kanalen før. Så er der så Saids nye Audi R8. Han kørte i en Lamborghini Huracan sidste år, og han har altså anskaffet sig en Audi R8 til i år. Og så går vi til bords derinde klokken 17:45. Der er noget drikkelse, det ligger derovre, både på det store bord og på de runde bord. Men det var bare lige kort velkomst. Jeg går lige rundt og hilser på de sidste, som jeg ikke lige har fået hilse på endnu. Og så ellers så ses vi bare inde i det store rum. Vi har jo som hvert år en sponsor tee, som Jesper står med der. Og i år, for feedback fra sidste år, i stedet for at vi gætter os frem til, hvilken størrelse vi egentlig har, så kan man få lov til lige at prøve de forskellige størrelser, så man sikrer, at man får den helt rigtige størrelse med. Fedt, så ses vi om en halv time tid igen. Ja. Squad Ball mødet her, det bliver afholdt et helt vanvittigt sted. Prøv at overveje det her. En hjemmebiograf. What? Det er sgu ret bladet. Hold nu fast et sted. Prøv lige at tjekke det her, guys. Og jeg har ikke en skid forstand på den her type biler her, men hold nu fast, hvor er de flotte. Ej, prøv lige at tjekke den her. Hold nu fast. Hvor er det vildt. Wow. Som I ved, så samler jeg på modelbiler. Og synes egentlig selv, jeg har en lille, fin samling, men det er ingenting i forhold til det her. Prøv lige at tjekke, hvor vanvittigt det her er. Der er altså modelbiler fra den ene til den anden ende. Det er vist lige at tage det til next level, det her. Jeg står og kigger på en bil, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle komme til at se. Nemlig den allerførste Lamborghini, der nogensinde er produceret. Det her, det er altså den allerførste Lamborghini. Og ja, det er en Lamborghini. Selvom det ikke ligner det, så er det her rent faktisk en Lamborghini. Hold lige at tjekke her. Det her, det er simpelthen kunst. Det er historie. Det er kunst, vi står og ser på. Hvis ikke man har set Lamborghini-filmen, Lamborghini Man, The Man Behind the Legend, så gå ind og se den, så vil man vide, hvad den bil her, den er værd. Ikke pengemæssigt, men hvad den er værd for historien for Lamborghini. For den her, der er så meget historie i den bil her, og jeg må indrømme, jeg er rimelig overvældet over at stå og se på den her Lamborghini her lige nu. En anden ting, jeg synes, der er ret fedt, det er, hvis I kigger godt efter, så står der faktisk Super Leggera på. Så allerede ved den første Lamborghini, der brugte man det her Super Leggera. Det vidste jeg faktisk ikke. Men det siger lidt om, hvor speciel min Super Leggera altså også var. Og prøv lige at tjekke kabinen. Det er simpelthen et stort stykke kunst og kæmpe historie, som altså står her. Hold nu fast en bil. Bare logoet i sig selv, hvor meget historie der er i bare det logo. Jeg kan ikke andet anbefale, gå ind og se filmen, fordi at så finder man ud af, hvor stor historie der altså står her. En anden super fed bil, det er altså også den her Jaguar. Den er altså også sindssygt flot. Det er, ja, igen historie. Jaguar E-Type. Sindssygt flot bil. Wow.
er virkelig, virkelig en imponerende samling, det her. Lamborghini 4000 GT, og den blev altså lavet i 1966 til 1968 med en V12-motor. Så allerede der starter eventyret altså for Lamborghini med... Den første Lamborghini var altså produceret med en V12-motor. Så ja, de rigtige Lamborghinier... Ej, nu skal man passe på, hvad man siger, men de rigtige Lamborghinier er altså dem her med en V12-motor. Og så prøv lige at overveje, 320 heste i det årstal her. Det er imponerende og et kæmpe stykke mesterværk, som vi altså står og kigger på. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something feels different from back then. Why don't we go back to, why don't we go back to, honestly I'm open wide. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Det er min helt store drømme, den står altså her. Countach, Lamborghini Countach. Someday, one day, I har hørt det før, men... Hvor ville hele livet være fuldstændig completed? Drømmene, alle drømme ville gå i opfyldelse, hvis man havde en Countach, en Diablo, over Aventador, en Superleggera, sådan set alle Lamborghinier. Det her, det er altså også bare et stykke kunstværk historie, som altså står her. Der er så meget stil over den her. Wow. Hold nu fast. Hvor er den fed. Hold nu fast, en fed bil. Wow. Sindssygt, det her. Wow. Så kig her. Bagagerum. Ej, så åbner man op. Der kan ligge en 10-årig knæk på tværs, jeg har prøvet. Ja. Ja. Jamen, det er jo faktisk praktisk, det der. Ej, hvor er den flot. Hold nu fast. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Udover Countach, someday, one day. Jeg har jo budt jer velkommen en gang før, så jeg vil ikke bruge for meget tid på det igen. I har mulighed for at stille en masse spørgsmål. Og så er der stadigvæk trods alt 4 uger til lige at måske ændre noget eller tilpasse noget, hvis det er, at man lige får, man har overset et eller andet, som man har mulighed for at nå det. Så vil jeg rigtig gerne byde Birgitte velkommen herop til at fortælle lidt omkring Bunny Collection. Og hvad det er for en størrelse, der er her. Jamen, jeg vil også byde jer velkommen til Bunny Collection. Det er et privatejet bilmuseum, og for jer, der ikke har været her før, så er I lidt undskyld, for vi åbnede først for 1,5 år siden. Og har selvfølgelig også været nedlukket på grund af corona, som vi alle sammen heldigvis har glemt. Honing Collection er ejet af Nicolas og Michael Honing, men i virkeligheden så er det startet op af Erik Honing. Vi skal køre race, og det skal være på en bane. Så i år så skal vi faktisk ud til en bane, der hedder Navac. Ligger lige ude for Beograd, som er en rigtig interessant bane. Blevet brugt til mange forskellige. Så. Og den ser syv op. Hold nu fast en flot bil. Let's go. Når man kører i en Lamborghini, og man skal over Storebælt, så bliver man nødt til at gå ud af bilen. Fordi jeg kan simpelthen ikke nå, det her terminal her. Og der er folk bag mig, så undskyld. Men ja, der er altså ikke lige nogen anden udvej her. Så sorry, vi skal nok skynde os. Det er bare lige lidt vanskeligt. Sådan, undskyld. Undskyld bagved. Som I kan se, så er vi lige kommet hjem, og hold nu fast, det har været en sindssygt lang dag. Det er...
Puha. Vi har været mange timer afsted. Klokken den er 00:11. Og undskyld rodet herinde. Der er, altså, der har virkelig været travlt her på det sidste, så... Der er lidt rodet herinde. Som sagt, så har der bare været... Der har været run på det sidste, som i ekstremt meget run på. Prøv lige tjek. Jamen, jeg ved, kameraet retfærdiggør ikke farven. Det er lidt ligesom med, det er lidt ligesom med, med den lille folie, som er så på af Venstredoren. Farven skal opleves in real life, fordi den er meget mere mat, den er meget mere blå på kameraet, end den er så i virkeligheden. Når jeg står og kigger på den her, så er den purple, altså sådan virkelig lilla. Og jeg får lidt samme vibes med den her grønne farve her. Dog vil jeg sige, det kan godt være, at kameraet måske retfærdiggør den her farve en lille smule mere, men der er noget mere dybde i den, når man ser den i virkeligheden kontra på kamera. Og igen, jeg tror også, det er virkelig en farve, der skal opleves en real life. Måske man får lidt af effekten her egentlig. Jeg går stadig og overvejer Aventadoren i den her sindssyge grønne farve med noget printet et eller andet effekt med mit logo eller ja, et eller andet på. Jeg har nogle ret vilde idéer i hvert fald. Vi må sgu se ad, om Aventadoren den altså skifter farve, eller om vi skal beholde den, som den er. Men lige nu der må jeg indrømme, jeg hælder en lille smule til at prøve den her. Og undskyld, jeg bare snakker og snakker, men jeg må indrømme, jeg er... Fuck, jeg er... Undskyld, man må ikke bande. Men hold nu fast, hvor jeg er træt. Det her, det minder mig om de andre gange, jeg var ude og... Stratman Life. Det her, det minder mig om de andre gange, hvor jeg har været ude og være ved en Aventador og filme. Jeg har optaget det her så mange gange på kanalen. Someday, one day, at jeg så har stået med en Aventador dør. Og jeg kan huske et bestemt klip fra Strøger-samlingen, hvor jeg står og siger, prøv lige overvej at kan lave YouTube-videoer, hvor man har sådan en dør her. Lige præcis det klip her. Prøv lige overvej at lave YouTube-videoer med det her. Og så er det bare, altså, det der er ikke godt, det er Stratman Life. Altså, der må være et eller andet med Aventadoren og de her squeaky noises, pivlyde fra dørene. Fordi jeg ved, Stratman han har samme problem med hans Aventadoren. På vej hjem, der sad jeg lige og tænkte på en ting, som jeg egentlig lige ville sige her, inden at jeg slutter videoen af. Og det er fordi, at jeg har set på nettet, at der er nogle steder, nogle mennesker, som har skrevet... nogle ting om mig på nettet. Og der er mange holdninger. Når man er en offentlig person, så skal man være forberedt på, at alle folk har en holdning til en. Også selvom folk ikke kender mig eller kender en. Og det kan godt være lidt hårdt indimellem, fordi at en ting er det, man ser på en video, hvor at man måske også nogle gange skal være lidt overhyped. Man skal gøre noget for at fange folks opmærksomhed. En anden ting er den person, man er off-cam, den person, man er in real life. Og jeg tror mange, selvom jeg prøver på at lave så meget autentisk content som muligt, så tror jeg mange vil få en overraskelse, hvis de mødte mig i virkeligheden. Jeg tror mange vil få et andet syn på, hvilken person der egentlig er bag kameraet. Altså. Men en ting, jeg egentlig vil snakke om, det var, at jeg kan se, at der er nogen på nettet, som har skrevet, at jeg udgiver mig for at være en bilentusiast, men jeg aner ikke en skid om biler. Og ja, det skal lige sige sådan en ting. Jeg har aldrig udgivet mig for at være mekaniker. Jeg har aldrig nogensinde udgivet mig for at være ekspert inde på bilverdenen. For det er jeg bestemt ikke. Jeg er ikke mekaniker. Og jeg er overhovedet ikke ekspert. Der er mange biler, jeg overhovedet ikke kender til. Der er mange biler, som jeg slet ikke ved noget om. Der er mange bilmodeller, som bare ikke kender. Altså, der er mange Mercedes, der er mange BMW'er, osv. Der er mange biler, som jeg bare synes er fede, men som jeg måske ikke kender navnet på, eller kender alle mulige sindssyge informationer på, som mange andre bileksperter og bilelskere måske kan, og bilentusiaster. Men en ting, jeg ved, jeg kan, eller gør, det er, jeg elsker biler. Jeg elsker biler af hele mit hjerte. Og hvis der er noget, der virkelig kan få nogle sindssyge lykkefølelser frem i min krop, så er det lige præcis biler. Og ja, det den her kanal her, den går ud på, det er, at jeg filmer mit liv, mine følelser med biler. Man kan se, at jeg elsker biler. Jeg har min drømmebil. Jeg har også andre biler. Jeg har modelbiler, som i min verden viser, hvor stor en bilelsker jeg er. Og igen, i min verden, når man er en stor bilelsker, som jeg er, så er man også en bilentusiast. Og så må folk mene, hvad de vil, men i min verden, så er du en bilentusiast, når du elsker biler.
Du behøver ikke at være ekspert inde på området. Du behøver ikke at vide alt muligt omkring biler, hvordan de fungerer, eller kende alle modeller af biler. Du behøver ikke have den her ekstreme viden, som jeg kan se nogen på nettet egentlig lidt klamer mig for at skrive. Han siger, han er bilentusiast, men han aner ikke en skid om biler. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg ved meget om biler. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg er ekspert på området med biler. For det er jeg ikke. Men igen, som jeg sagde før, der er én ting, jeg ved. Og det er, at jeg elsker biler. Og det er det, den her kanal her, den går ud på. Det er at dele mit billiv med jer. Så husk det. Jeg er ikke ekspert. Jeg er ikke mekaniker. Og der er mange ting omkring biler, jeg ikke ved en skid om. Men en ting er sikkert, det er, at jeg elsker dem. Og med de ord, så vil jeg slutte dagens video af. Squatball Rally 2023. Here we come. I Aventador. Og igen, jeg ved ikke om... Jeg ved ikke om Squatball det bliver med den her folie på. Eller vi altså får lavet et eller andet sindssyg rap inden Squatball. I don't know. Lad os se, hvad fremtiden bringer. Vi kan ikke gøre andet. Tusind tak, fordi I har set med på dagens video. Og så er der ikke andet at sige end... live your dreams.